Politiske partier holder deres sommergruppemøde, dermed tegner linjen for den kommende sæson. Regeringen kommer snart med deres finanslovsforslag, og med også med deres 2025-plan. Og dermed er den politiske sæson rigtig skudt i gang. Jeg tror, det bliver fuldstændig afgørende, hvad der kommer til at ske i de kommende måneder. Regeringen har jo bundet sig til, at der skal være en skattereform, at der skal være skattelettelser, og ikke kun skattelettelser, men også specifikke skattelettelser, nemlig til dem, der tjener allermest i det her samfund. Støttepartiet Liberal Alliance, men der er også de konservative, er dybt optaget af, at i stedet for velfærd, så skal dem, der tjener allermest, have lov til at have skattelettelser. Og derfor efteråret kommer til at blive fuldstændig afgørende i forhold til skat. Og det, der bliver det afgørende spørgsmål, det er, vil Dansk Folkeparti, og dermed Blå Blok, være med til, at der skal være skattelettelser til dem, der har allerflest at gøre godt med i det danske samfund? Eller skal vi satse på, at vi hæver vores fælles velfærd, at vi sørger for, at Danmark er et bedre og sikkert og mere trygt sted at være? Ja, det er det, efteråret kommer til at handle om. Jeg håber, at Dansk Folkeparti siger nej til topskattelettelser og ja til øget velfærd. Men jeg er ikke sikker på, at Dansk Folkeparti også gør det. Kunne man tænke sig en ordning, hvor det er et forlig, hvor det er Socialdemokratiet, Dansk Folkeparti og Venstre, der indgår? Jamen det har man sagtens, hvis det er fornuftigt, men så handler det ikke om topskattelettelser. Så handler det om, at vi som Socialdemokrati meget gerne vil med til at løse de store udfordringer, og der er vel gode store udfordringer. Vi skal have lagt det, der hedder PSO'en, altså den måde, vi finansierer vores alternative energi, det skal vi have lagt om. Vi skal kigge på ejendomsvurderinger, og vi skal også have kigget på skat, for vi vil gerne sikre, at der er så mange og så gode arbejdspladser i Danmark som overhovedet muligt. Så hvis fornuften råder, så kan Socialdemokratiet sagtens være med til også at lave store ting i dette efterår. Men det spændende bliver jo, hvad vil Lars Løkke? Vil han klamre sig til Blå Blok, og dermed, som han selv har sagt i sit regeringsgrundlag, give skattelettelser på toppen, altså til dem, der tjener allermest, eller vil han sikre en ordentlig fornuftig fremadrettet politik sammen med blandt andet Socialdemokratiet? Ja, det er jo Løkkes valg. Vi i hvert fald fra Socialdemokratiets side, vi er altså rådighed. Vi vil meget gerne indgå i fornuftige aftaler og kompromiser.